får lige lidt udendørs her, skat. Jeg går ikke lige derned, fordi det er lidt svært med Alexander. Men haven er dernede. Legeplads dernede. Vi kan også godt gå ned. Skal vi gå ned og kigge, skat? Så kom. Kom. Det er okay, kom. Skal bare lige ned og kigge, ikke også? Jeg lige et par trin her, så altid at komme ned af. Sådan. Vi lige gå ned og kigge. Ja. Det er rigtigt, man kan lege hernede. Man kan lege hernede. Så ind til family room. Men en fin legeplads der. Du kan da godt selv komme over, lille skat. Kom. Kom. Der er en lille låge ud til allien hernede fra. Der er sikkert andre børn, der kommer herind og bruger den her legeplads. Det er naboen, som man ikke er generet af, fordi de ligger nede. En lille redskabshus, sidehave. Lidt skygge hernede, hvor han leger. Det er fint. Kom, pus. Kom, lille skat. Kom, skat. Kom. Kom. Ja, vi skal ikke lege, skat. Jeg filmer lige hurtigt heroppe, så du kan se det. Altså, du får masser af sol ned her. Der er et træ her. Ellers så kommer der masser af sol i haven. Jeg får lige et hurtigt view her. Der er mere have deroppe. Og så terrasserne her.